Vi er tilbage igen med en ny video. I dag har vi fået min far, legenden, med i studiet igen. Velkommen tilbage. Ni hao. Det er langt siden, du var med i en video. Ja, fordi jeg har travlt. I dag kommer jeg til at vise dig en masse tøj. Du skal gætte prisen på det. Hvis du gætter prisen, så har jeg en sindssygt god overraskelse til dig. Men det min far ikke ved er, at han skal bare gætte rigtigt én gang, og så giver jeg ham 10.000 kroner. Men han skal ikke gætte prisen helt præcist, han skal bare gætte prisen plus minus 200 kroner. Lad os se, om han vinder 10.000 kroner. Det første stykke tøj, det er en læderjakke. Den er fra et mærke, der hedder Kith, og den kom ud på deres 10-års jubilæum. K-I-T-H, Kith. Og jeg købte den her jakke i New York. New York? Hvornår? Sidste år. Sidste år? Ja. Var det i New York sidste år? Se, prøv, min egen far ved ikke engang, at jeg var i New York, okay? Bare ved du, at du ligner? Anders Schwarzenegger. Ah? Det er en guld version. Hvad siger det her? Du ligner den asiatiske Elvis. Du ser iskold ud. Du ser iskold. Ja, det klæder dig godt. Well, it's one for the money, two for the show. One for the money, two for the show. So he goes with it now, go, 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 don't you? Don't you touch my black jacket. Ja, det vil sige. Okay, Papa, kom. Vi skal have en pris. 3.000. 3.000 kroner? Den her jakke koster 7.000 kroner. Hvorfor skal jeg betale 7.000 på min krop? Du vil hellere bruge 7.000 på mad. Det er nemlig rigtigt. Alright, baba. Første okay. Jakke, du gætter forkert. Videre til næste. Vi skal selvfølgelig også lige have et par sko med i videoen. Så baba, det du skal gætte prisen på, det er et par helt nye sko. De her sko kom ud i sidste uge. Det er et par Nike Sakai. Det ligner et par sko, som er specielt til dem, der har handicap. Dem, som har problemer med fod. Nå, sådan nogle specielt. Yeah. Nå, ja, okay. Du vil gå med, hvem jeg snakker? Ja, yeah, jeg forstår godt, hvad du mener. Hvem? Vi er faktisk snakket om en af hans gamle venner, som går lidt sjovt. Det kan være, du skal give ham de her sko. Men heller, det må man ikke lave sjov med. Okay, bare vi skal have en pris. Hvad tror du, de koster? 1.000. 1.000 kroner? 3.500. Come on. Come on. Det næste, du skal gætte, det er en collegejakke. Og den er sort. Ja. Med nogle hvide detaljer rundt omkring. Det er det gamle. De siger, som om de ikke væsker i flere måneder. Men kan du lide den? Okay, hvad vil du sige? Kom med sidste. 500. Hvad? 500. 500? Mm. Den koster 15.000. Hå? No shit! Min gode ven, farfars jakke, 15.000. What the f***? 15.000 for det, farfars jakke. Er du klar på den næste? Bring it on. Her kommer der en trøje, som måske vækker nogle minder frem. Det her, det er en basketball jersey. Den er rød farve med de gule detaljer, og den er fra Supreme. Baba, hvor mange gange har du haft den her på? To gange. Ja, kun to gange. Ej, det er stort fedt. Ja, kun to gange. Baba, du har prøvet at stjæle den to gange. Du har den her på hver dag, det var på ferie. Kunne du ikke huske det der billede der nede på togstationen, hvor du står og sover, hvor du har den her på? Hvordan kan jeg huske, når jeg sover? Baba, kom. Hvad koster den her? Kom. En tusser. Det er min mor. Det er mit tal i dag. To tusind. Kom igen. Baba, det næste du skal gætte, det er en ny jakke, jeg næsten lige har købt. Den er lavet i de her tern her, du kan se, der er det brug, og der er det sorte indeni. Pels. Det er lige, ja, det er ikke blød. Hvad er det? Zara. Hvad tænker du?
Det kan min idé. 2,5. Det er jo sin dag. Ha? 2,5. 2,5 hvad? Dusen. 2,500? Mm. Sure. Yeah. Don't look at me like that. I don't like it. Det vil sige, I walk the way out. Far og far. Den her jakke koster 800 kroner. Ved du hvad? Faktisk, herlig. Nej, du skal ikke sige det. Helt ærligt. Men det her, det er faktisk en af mine yndlingsjakker. Det er en af dem, jeg går i allermest. Så det behøver ikke altid være vanvittigt dyrt, for det er fedt. Men en anden ting, jeg elsker ud over jakken, det er min nye telefon fra Samsung, som er sponsor af denne video. Jeg har altid haft smartphones fra andre brands, men nu er det endelig blevet tid til at prøve Samsung. Jeg har fået den nye Galaxy S22 Ultra, og det jeg elsker allermest, det er kameraet. Den kan blandt andet zoome 100 gange ind, hvor det stadig står skarpt. Altså det tror jeg ikke, der er nogen andre telefoner, der kan. Den kan også tage vanvittigt gode billeder i mørke, og så er den også sindssygt god til redigering. Telefonen har den her S Pen, som man kan bruge til at redigere, så nu går jeg ind på mit billede, og så markerer lige det i baggrunden, som jeg ikke vil have længere. Så trykker jeg slet, og så fjerner den selv det i baggrunden, som jeg gerne vil af med. Super smart. Og man kan selvfølgelig også bruge den til at tage notater, skrive alle sine vigtige idéer ned, lige hvad man har lyst til. Og når man er færdig med at bruge sin S-Pen, sætter man den bare på plads. Bum. De sidste jeg vil nævne, det er batterilevetiden, som er over 24 timer, og på bare 10 minutters opladning, så kan du se 4 afsnit af din yndlingsserie. Du kan finde den nye Galaxy S22 Ultra på markedet nu, og den har en masse features, som man ikke vil gå glip af. Og lad os komme tilbage til videoen. Det næste du skal gætte, det er også en jakke, og det er fra et mærke, der hedder Arc'teryx. Prøv at mærke den engang. Hvad synes du om den? Det er en plastikpose. Ja. Jeg har prøvet den en gang. Det er ikke en plastikpose her. Prøv. Kom her. Det krasser. Nej, det krasser ikke, om du tager den på. Ja, du skal tage den på, jo. Nej. Ja, kan du? Jeg er lidt en kriminel. Hvad? Jeg er lidt en kriminel. Nå, baba. Kom. Hvad tror du, den koster? 1.500 kroner. Er det dit endelige bud? 1.500. Baba, den her jakke, den koster 4.000 kroner. 4.000 kroner? 4.000 kroner? Hvad er det? Hvor skal du hen? Lige om det. Ikke samme med det? 4.000 kroner. 4.000 kroner. Det er det. 4 kroner. Det samme. Endnu en forkert. Videre til den sidste ting. Den sidste, det er en nem en. Det er en hættetrøje fra et mærke, der hedder Carhartt. Jeg plejede altid at plage mine forældre om Carhartt. Min far han sagde altid nej. Og når min mor sagde ja, så lavede vi den aftale, at jeg aldrig måtte sige til min far, hvor meget det kostede, fordi så ville han bare blive sur. Hvis jeg spurgte, om jeg må få 50 kroner til en t-shirt, så plejede du at sige nej. Altså, du sagde altid nej. Ja, hvor meget kostede en t-shirt, da du voksede op? 5 kroner. 5 kroner? Ja. Okay, og hvad med bukser? Hvad kostede bukser i Malaysia? Bukser kostede 20 kroner. 20 kroner? Ja, 20 kroner. Så var der en Carhartt-trøje her, og der er et ryglogo. Hvad koster den her hoodie? 600 kroner. Den her hoodie koster 800 kroner. Og det vil sige, at du har vundet på den sidste. Hvor jænker du? Hej. Hej, tog til kammerat. Dollar. 10 dollar om året. Ej, det er rigtigt. Hvor jænker du? Du vil sige, du har haft trøjer. Det er jo. Hvor er det penge, hvor er det? Jeg forstår ikke, hvad jeg siger. Det var penge. Jeg skal nok oversætte det. Det var penge. Ingen hæve. Hvor er det? Alright, men far giver det rigtigt på det sidste stykke tøj, og jeg har en præmie, som jeg har lovet dig. Din præmie er... Nej, du får ikke computeren. Præmien er, at du får 10 minutter. Du har 10 minutter, du må gå ind på de sider, du vil. Du må købe alt, du vil, men du har 10 minutter til at bruge 10.000 kroner. Are you serious? Yes. Okay. Ved du, hvor du skal hen? Ja. Hvad? Chili for helvede. Men den her challenge med 10.000 kroner, det bliver en separat video. Den kommer ud næste uge, så glæder jeg til at se den. Det var alt, hvad vi havde vist jer for i dag. Tusind tak, fordi I gav jer se med. Har du noget at sige til dem? Wish me luck. Tak. Vi ses i næste uge til den her challenge. Vi ses.